Så nåede vi til dig med de brune øjne. Og hvis det er, at man tager farvecirklen her, så er det sådan, at hvis vi blander alle farverne sammen på farvecirklen, så får vi brun. Og derfor kan man jo sige, at du har faktisk frit spil. Men der er én farve, jeg rigtig gerne vil fremhæve for dig. Når du har brune øjne, så skal du altså prøve at ture og kaste dig ud i den lilla farve. Det bliver simpelthen så flot, når en kvinde med brune øjne får lilla på. Du kan også prøve med lilla tøj og se, hvad der sker. Vi ser jo tit, at de mørke kvinder, vi har ude i verden, de kan jo gå i alle de her pangfarver. Så du må altså endelig ikke være bange for at prøve at kaste dig ud i nogle af de her farver. Prøv at se, hvad der sker. Prøv med en lilla. Det var mit tip herfra til dig. Hej.